Ridehuset i Aarhus har netop været rammet omkring en flyvemesse, hvor 15 forskellige flyveklubber fortæller om flyvning. Her er der Aarhus Svæveflyverklub, som viser en flysimulator. Hvis du trykker den nedad, så flyver flyet ned og flyver hurtigere. Hvis du vil dreje, så spørger du sådan her til siden, og så gør flyet sådan her og begynder at dreje. Hvis du gerne vil dreje rigtig skarpt, så gør du sådan her, og så drejer den lidt tilbage, fordi så gør flyet sådan her. Okay. Godt. Så er det forstået. Michel, vil du prøve en gang til? Ja. Det store trækplaster var en F-16 flyver placeret midt på Rådhuspladsen i Aarhus. Det var en tilfreds forsvarsminister, som betragtede den store interesse for flyveren. Jeg synes, det er en rigtig god idé, at man her har en F-16 stående på Rådhuspladsen, sådan at folk kan komme op og se, hvordan flyet ser ud, røre ved det, komme op og sidde i cockpittet. Og mon ikke, der er mange små drenge og piger, der efter i dag siger, at nu de gerne vil være piloter. Er det meningen? Nej, det er først og fremmest meningen at komme ud og fortælle om det arbejde, som forsvaret laver. Men jeg kan da huske, da jeg selv var dreng, det var min store drøm, det var at blive F-16-pilot. Og jeg tror da også, at det er med til, at børn og unge overvejer, at forsvaret kunne være en vej, man kunne gå. Og selv hvis man ender med at lave noget helt andet, så er det jo godt at vide, hvad det er for fly, vi har i luften. Der var også mulighed for at prøve at flyve en F-16 i en særlig flysimulator. Det skulle forsvarsministeren også prøve. Joystick, det er det samme som en rigtig. Det er ingen bevægelser, så det er små bevægelser, vi har rundt. Jamen, jeg ved det, at man skal virkelig ikke bevæge sig ret. Så, og hvordan, hvis vi skal derud af i luften? Ja, mens jeg med 165 knop, yes. Så løfter du laseren op. Det er en halvstil, der begynder at bygge op. Det var tre om. Okay. Men laseren nu stiller roligt. Sådan, det var det. Op med jul. Og det er så den her. Sådan der. Godt. Nu tænder vi for den multifunktion. Så du kan se, du stiger lidt her nu. Og hvor befinder vi os i verden? Vi er faktisk over Sydkorea lige nu. Vi er over Sydkorea? Ja. Ja, det er godt at vide. Så du skal ikke gå for langt den vej. Nej, vi må hellere lige holde øje med, hvor grænsen er. Men det er sådan lige som det rigtigt med hastigheden, og hvis du kommer lav ned, så du kan godt mærke den hastighed også. Ja, jeg var som forsvarsminister oppe at flyve med en af vores F-16'er, og det var en kæmpe oplevelse. Det er virkelig, der er fart på, og man kan mærke flyet på en helt anden måde, når man flyver i et passagerfly. Og det kan jo også lave nogle manøvrer, så man bliver udsat for G-påvirkninger, så man er ikke i tvivl om, at man er oppe i en F-16. Og så ind over Aarhus, det var så fantastisk smukt. Peter Belli har jo en sang, der hedder "Har du set København fra en DC-9?" Og det kan også være rigtig flot, men at se Aarhus fra en F-16, så bliver det ikke smukkere. Nu siger man jo, at de danske piloter er nogle af de bedste i verden. Kan forsvarsminister bekræfte eller afkræfte den påstand? De danske F-16-piloter og i det hele taget vores piloter er absolut blandt de allerbedste i verden. Og det er også derfor, at når der er internationale missioner, så er det ofte Danmark, man ser til. Og netop nu har vi jo folk i Kuwait, som deltager i kampen mod ISIL for at beskytte den irakiske civilbefolkning mod de forbrydelser, som ISIL har udsat dem for. Men jo også for at passe godt på Danmark. Og jeg har været nede og besøge både vores piloter og vores øvrige udsendere. De gør et fantastisk stykke arbejde, og de fortjener en stor tak og anerkendelse. Danmark er jo et lille land, men vi kan være med til at gøre en stor forskel. Og det gør vi blandt andet ved at bekæmpe terroristerne i Irak. Men vi gør det jo også, når danske læger og sygeplejersker sammen med forsvaret tager til Sierra Leone og hjælper befolkningen der i kamp mod Ebola, som vi også har set det. Og vi har også været med til at sejle kemiske stoffer ud af Syrien, så man ikke kan bruge det til kemiske våben mod civilbefolkningen. Så Danmark gør en forskel, og det skal vi også. Og de fly, som vi har på vingerne, de gør et stort stykke arbejde og er med til at skabe en bedre verden. Nu skal du give halv gas. Halv gas. Lidt mere. Lidt mere. Jeg håber det. Så vil jeg lave bomber. Bomber i
Det ligger lidt kaldt. Weekenden med. Det var vist meget godt, at det ikke var i virkeligheden. Var det gået galt i virkeligheden? Nej, men det er svært for mig at se. Jeg kan ikke se heads-up display herfra. Hvordan gik det? Jamen det gik fint. Det er en dygtig til det. Nej, tak skal du have. Jeg tror, det er godt, at det er dig, der har stået for den sidste lille flyvning. Men det var sjovt at prøve. Tak for det.